Så er vi klar. Vi er bare max klar. Ankommet til spottet. Ui. Da vi kommer derud, kan vi godt se, at der er lidt mere gang i vandet, end vi lige havde regnet med. Og rigtig dårlig sigt, desværre. Altså det her, det var den vildeste mentale træning. Der var kun lige spidsen af spydet, man kunne se. Efter en times tid, så valgte vi at svømme lidt videre og finde noget, der var lidt bedre. Vi fandt lidt bedre sigt, og vi begyndte også at bedre kunne se de fisk, der var omkring os. Her der kommer jeg lidt for sent ind på en pæn luppe, som er på min højre side her. Stefan han havde en lidt anden oplevelse. Så aftensmaden, den er jo tydeligvis reddet. Det er jo bare lige at plukke den, han helst vil have. Ikke også, Stefan? Nej, heller ikke. Jeg vælger at give hulejagten et forsøg. Der er typisk god sigt derinde på grund af muslingerne. Til gengæld er der helt mørkt, så jeg har lygten med. Havbarsene går nogle gange og trækker rundt imellem de her sten her. Og jeg ser faktisk halen af en bars. Men den forsvinder helt ind under stenen, da jeg nærmer mig den. Jeg beslutter mig for at vente lidt. Og måske en anelse naiv, så tænker jeg, at det kan være, at lyset nok skræmmer den. Så jeg prøver lige at slukke lygten et øjeblik. Kom så. Jeg så ikke den fisk igen. Vi ender med at gå tomhændet op. Og det er ikke fordi vi ikke så fisk. Vi fik bare ikke udnyttet de chancer vi havde. Vi går sultne i seng, men er klar til i morgen. Næste morgen er vi klar. Vi skal bare op og sørge for, at vi er de første på spottet. Der er ikke bølger, og vejret er umiddelbart stille, så vi glæder os rigtig meget. Skal vi ikke aftale, at vi skyder fisken i dag, og ikke kigger kun på dem? Men jeg kan godt lide at kigge på fisken. Ja. I dag der skyder vi dem også. Det siger vi. Måske. Vandet var meget mere roligt, så vi var helt klar. Men da vi så stak masken under vandet, så var det som om, der var nogen, der lige pludselig tændte for strømmen. Altså vi blev blæst væk. Det var ret vildt. Men altså, vi så en masse forskellige arter, og der var masser af små lupper, vi kunne kigge på. Der var skægtorsk og små torsk og ål, og der var også nogle havbars. Her dykker jeg ned og kigger ned igennem nogle sprækker for at gemme mig. Kigger jeg op og kan se, at de er over til højre. Det kan godt være, at jeg er lidt for ivrig der og kunne lære noget af Stefan. Men jeg missede. Jeg ved ikke, jeg var for hurtig. Stefan har også et forsøg her, hvor han ligger nede og venter. Siger lidt strubelyde. Og nej, desværre. Igen må vi gå op uden fangst. Og enormt trætte, fordi vi har kæmpet med en strøm. Nå Stefan, må vi se din fisk? Hvor er du fanget? Jeg kan ikke nå dem. Fish and chips. Nærmere. Fuck. Det skal være nu. Ja. Lige lidt frokost. Så skal den være der nu. Den skal fandme være der nu. Vi giver ikke op, før en af os minimum har en bars. Nej. Sådan er det. Minimum en bars. Ja. Over 2 kilo. Ja. Jeg tror, du har ret i, der ikke er særlig dybt.
Mere kakao. Über alles. Tredje og sidste. Det er nu. Vi har Marker tilbage, vi har Hanstholm, vi har Skagen, og så slår det tilbage på Frederikshavn. Okay. Så går helt galt, så tager vi Aarhus Havn. Altså. Okay. Jamen, vi har jo sagt, at vi bliver ved, indtil vi får en bars. Vi finder hver vores høfte. Jeg sniger mig ud langs overfladen først på høften, i håb om måske at se en multe. Men også for ikke at lave for meget oprør i vandet. Da jeg kommer ud på lidt mere dybde, så ser jeg det her betonkryds. Jeg tager mit første dyk, der kan jeg passende gemme mig, og jeg kan bruge krydset til ligesom at holde mig nede. Jeg vil egentlig gerne kigge lige ud, men der er noget ude til højre, der ligesom fanger min opmærksomhed. Men jeg kigger tilbage. Der var den. Det her, det var vanvittigt. Jeg havde sgu ikke regnet med, at på første dyk ved den her høfte, at der ville jeg finde en havørred. Den bliver hurtigt aflevet, og jeg er målløs. Jeg nåede kun lige at komme herud. Første neddyk, jeg har, ligger jeg under en af de der molekryds. Og så kommer den her basse forbi. Jeg vælger at blive lidt ved det her betonkryds. Det kunne jo være, at der også kom en havbars forbi. Så jeg lægger mig under, totalt stille, og venter på, at havbarsfesten skal starte. Men festen, den er et andet sted. Kom så, hvor er I henne? Stefan ligger ude på spidsen ved hans høfte. Og man må sige, der er noget mere gang i den der, hvor han er. Det er utroligt, at han kan holde fingeren fra aftrækkeren så længe. Ja, der sker ikke en skid der, hvor jeg er. Ja, jeg ligger det forkerte sted. Den er ikke længere. Her kan man igen se, hvordan Stefan vælger at lade de første bars gå forbi. Han håber på, at der kommer en større en. Og han skal passe rigtig meget på, for ikke at skræmme dem. Som I kan se, der skal ikke meget til. Det bedste er, hvis en fisk kommer ind foran spydet. Og lige pludselig... Jeg vælger at trække mig fra det her betonkryds. Der kommer altså ikke noget. Jeg er også ude på min spids og kig, og der er rigtig flot derude, og har nogle gode dyk, men barsen kommer altså ikke til mig. Nu var det jo havbarsjagt, men man må sige, en havørred som bifangst, det kan man altså ikke klage over. Kæft, en havørred, mand. Hva? Jeg kan se, Stefan kommer nu. Stefan kommer nu, og han har fangst, man kan se. Hvad fanden? Hvor fandt du dem hen? Jamen op på land et eller andet sted. Stærkt, Stefan! Nå. Jeg har sgu ikke fanget nogen havbars. Har du ikke? Nej. Du har taget en mulle eller sådan? Du har taget en havørred simpelthen. Sådan. Den kom bare lige svømmende. Ja, jeg lå at spidse efter havbars. Endelig lykkedes det. Ja, nogle flotte fisk der. Nej, det her det var mit første neddyk. No shit. Første dyk. Første neddyk. Ja, Ja, men den lille. Den mindste af dem her, det var første neddyk. Og den anden, det andet neddyk. Vi lavede en deal med, at vi skulle fange en 2 kilos havbars.
Men nu har du fanget 2 havbars, der i hvert fald til sammen vejer over 1 kilo. 2 kilo. Er det godkendt? Og en havørred, der næsten vejer 2 kilo. Havørreden den gør lige, det bliver godkendt. Ja, så vi er færdige for i dag. Hvad man skal lade være med? Man skal lade være med at hænge sin havbars op af dragten, når man går. Så slider man hul på den. Ja, det er et godt tip. Ja. Givet videre. Og et godt tip er også altid at have is på. Især når man fanger fisk, som mig og Stefan altid gør. Selv når man skal fange fisk. Vi har lige fundet en shelterplads med at lave bål. Så griller vi lige en havbars. Vi har lidt citron og lidt krydderier lidt med hjemmefra. Så det er jo bare så fedt, at vi kan afslutte med et måltid, der vi virkelig har gjort os fortjent til. Skal det lægges på nu? Yep. Sådan. Skål. Det bedste øl, jeg har fået i dag. Ja. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så lad mig vide det. Du kan give et like eller skrive en kommentar. Og hvis du vil se flere videoer, så husk at abonnere på kanalen. Du kan også besøge min Instagram. Der kan du følge med i, hvordan jeg tilbereder maden, og der er generelt lidt flere fangster, jeg lægger op derinde. Så jeg håber, vi ses derinde. Tak for nu.